Og sådan lød overskrifterne på fredagens nyheder fra hovedstadsområdet. Velkommen. For kort tid siden blev der affyret skud i bydelen Tingbjerg i det nordlige København. Ingen er blevet ramt, men politiet afspærrede et stort område. Og Claus, hvad var det, der skete? Det, der skete, var, at to pædagoger på vej ind i en vuggestue med en flok børn, de ser en mand trække en pistol. Pistolen den er ikke på noget tidspunkt rettet mod dem, men de hører det, som de mener er et skud. Ingen bliver altså ramt. Men politiet har efterfølgende let efter projektiler og patronhylstre, har ikke fundet noget, og derfor så mener de, at det har været en signalpistol eller en gaspistol, der er blevet affyret. De mener heller ikke, at skudepisoden har noget med den verserende bandekrig at gøre, fordi at i den gruppe, som affyrede skud, der var der både etnisk danskere og folk med udenlandsk baggrund. Og vi skal tilbage til Claus lidt senere. Først skal det handle om, at busdriften i netop Tingbjerg er lammet i aftentimerne på grund af hærværk. Barrikadering af gader og kast med sten, æg og flasker har betydet, at busselskabet Arriva har droppet kørslen på flere buslinjer efter kl. 19. Det er sket til stor utilfredshed for mange af de berørte beboere. Højlys dag i Tingbjerg i København. Chaufføren i linje 2A kan uden problemer køre sin rute gennem arkitekten Sten Ejler Rasmussens kendte gule bebyggelsesplan fra 50'erne. Når mørket falder på, ser det helt anderledes ud. Det kommer som lyn fra en klar himmel som regel. Vi kommer kørende, og så lyder der et brag. Buschaufførerne på linje 2A, 15 og 82 N har fået nok af barrikaderede gader og en gruppe unge, som splintrer bussernes for- og sideruder med sten, æg og flasker. Efter kl. 19 er al kørsel i området indstillet. Jeg er også bange for sit eget helbred, fordi det kan være store sten, der kommer igennem. Nul busser i Tingbjerg betyder 20-25 minutters spaceretur i normalt tempo til nærmeste bus på Husum Torv. Svært for ældre mennesker og umuligt for gangbesværet som Susan Bergmann, der har to knæproteser efter 6 operationer. Jeg føler mig næsten taget som gissel herude, for man kan jo ikke rigtig komme nogen steder. Busselskabet Arriva beklager. Vi giver absolut ikke op. Vi har et meget konstruktivt samarbejde med Københavns Kommune, med politiet, med Movia om at løse de her problemer. Det er jo ikke bare drengestreger, når man går ud og hindrer det, der hedder samfærdselsmidler. Så er man altså op og træder rundt i straffeloven og kan altså risikere en meget hård fængselsstraf. Ifølge Københavns Politi er en periodevis politiskorte af Tingbjergs busser ikke på dagsordenen. Så må ældre mennesker og andre altså så prøve at få andre transportmidler. Vi kan ikke begynde at køre rundt og så eskortere busserne. Men her er formanden for retsudvalget meget uenig. Vi synes, at busserne skal køre uanset hvad, og om nødvendigt må politiet jo tage ud og sørge for at opretholde ro og orden. Nu er sagen et punkt i næste samråd med regeringen. Det er jo en principielt meget vigtig ting, at man kan bruge vores kollektive trafik hver eneste dag. Vi bor vel 7.000 ude, tror jeg snart. Og så er der sådan 10-20 unge mennesker, der skal få lov til at bestemme ud. Det er ikke rimeligt. Det er simpelthen fordi, at vi ikke tør. Der skal ske noget andet. Det er modtaget. Linje 2A's rute gennem Tingbjerg er ved at være til endebragt. Snart falder mørket på. Ja, vi skal nu tilbage til Tingbjerg, hvor det er blevet mørkt, og hvor busserne altså er stoppet med at køre. Ja, og som man kan se her, så er den sidste bus, og der er nogle af beboere her, som ikke ønsker, at vi skal filme. Vi forsøger at gennemføre vores arbejde, og vi er tilbage igen. Som vi kan se her, så er de sidste busser til Tingbjerg, de er, og nu bliver der kastet med flasker imod os, så vi... Vi prøver lige at undgå flaskerne. Altså, det er et kaotisk sted, Tingbjerg, og jeg har integrationsborgmester Jakob Havgaard her ved siden af mig. Og lad mig lige høre. Jeg må sige, det er jo virkelig ubehageligt at stå her lige nu, fordi der er nogle meget frustrerede unge, der kaster med sten mod os. Og problemet er også nogle stenkastende unge i forhold til busserne. Og der er mit budskab altså, at man skal ikke lade sig tyrannisere af den slags ting. Det er vigtigt også, at... at dem, der kører busserne, de bliver ved. Altså hverdagen skal fortsætte herude, og det er jo det signal, der er brug for at blive sendt. Og i stedet for virkeligheden at trække sig ud, så skal man blive ved med at støtte op om den proces herude i Tingbjerg, som gør, at udviklingen vender. For der er også mange positive sider herude i Tingbjerg. Du er en af de politikere, som kan gøre noget ved det, som sidder med et ansvar. Vi står og skuler lidt, fordi vi ved ikke, om de eventuelt kommer tilbage og kaster med flasker. Du er en af dem, der kan gøre noget ved problemet herude. Hvad vil du gøre?
Altså helt konkret, så er der jo et fritidscenter, der er brændt ned, og det er der nogle unge, der er meget frustreret over, så der skal jo etableres et nyt fritidscenter for de unge herude. Og så har vi fået gjort det, at hver gang der er en ledig bolig herude, jamen så går den til en person eller en familie i arbejde. Og det har jo faktisk vendt udviklingen herude i Tingbjerg. Så den udvikling, den skal jo fortsætte. Og så er der også brug for at sende nogle signaler om, at man som ung menneske her i København ikke har et samfund, der vender ind i ryggen. Og den politik, synes jeg, er utrolig vigtig at blive ved med at fastholde. Jeg vil nødt til lige her til sidst at sige, hvad vil du gøre, før busserne de kommer til at køre normalt til Tingbjerg igen? Altså, jeg vil have en dialog med Movia, som er busselskabet, om, at man skal genoptage busruterne herude. Fordi man er nødt til at sende de signaler til beboerne herude, at hverdagen skal være i orden, og at man ikke skal lade dem bestemme, hvad der foregår. Fordi hvis det sker, så er det jo dem, der får lov til at bestemme det her show, og det skal de ikke. Tak skal du have. Ja, og i